På det væk. Så laver jeg bare sådan lidt. Jeg lige få tag. Okay. Jeg laver en seng Ja, ja. til mig. Ja, ja. Philip, når der er to, der sover i en samme seng, kommer man så stadig til at sporne i den. Ikke begge to. Kun den ene. Det går ind på, hvem der er den sidste, der går ind i sengen. Nej, den sidste går i stik. Det er ham, der spørger mig. Han er den sidste opgave. Hvad har du i dine 3 diamanter til? Nå, pickaxe. Jeg brugte dem til diamond pickaxe. Ja, det var også det, jeg brugte min til. Jeg skal lige lave en... Jeg skal lige have lavet en jern. Og kan jeg låne noget jern af dig, kan jeg få med. Jeg skal lige have lavet en skov. Jeg skal bare have sådan, jeg har 2. Jeg skal lige prøve noget. Hvad er det, du vil prøve? Nej, jeg tror, jeg vil lave get tools. Hvad? Jeg tror, jeg vil lave get tools. Hvad er det? Det er sådan noget, der gør, at du kan få stenudskub. Det kan jeg jo Okay. Jeg går ud og hakker noget kul. Eller noget i minen og hakker noget kul. Ja, jeg er på jern. Ah, fedt zombie. Døde du? Jeg er ved at dø. Nu skal jeg have noget mad. Hvor har det mest om... Hvor har det mest om... Du boede ikke så langt på ørkenen alligevel. Ja, sand. Hvor har det mest om dagen, hvor zombierne altid kommer? Kom her til en grimme kro. Nå, 3 bøger. Jeg har set dig. Oh shit. Jeg vil have lavet langt hul ned. Faldt du ned i det? Nej. Tæt på. Jeg tror, jeg vil have noget flymod. Det skal du nok ikke sige på den. Nej, men det ved jeg godt. Men hvad der gang er at prøve? Jeg kan bare ikke tage det fra jo. Nok jeg på nok nu. Jeg har 3 ud. Nej, 2 ud. 3 rå bøffer. Jeg har 2. Og en kylling. Dejligt. Og en masse æg. Hey, hvor smukt det skal være at lave en kage. Hvorfor? Og så det næste mål, det skal være et eller andet. Shit. Jeg har fundet lava. Eller jeg ved, hvor der er lava henne. Jeg burde selv lave en sukkerrør. Jeg synes altid mest i ørkenen med sukkerrør. Jeg fandt et hus lavet af obsidian. En kiste. Der er ikke sat private på, men Hvad er der i? ingenting. Ej, var nysgerrig med mig. Jeg vil altid grief husene. Men der er heller ikke noget hus. Så tager vi det der. Jeg, Ham er der lavet. Wow, der er lava. jeg har også fundet lava. Den her kiste, det er
Svend. Ja. Simse. Hvad? Ja, Frederiksen. Simse? Ja. Kan du huske ind på den der server der? Den der Legendary Craft. Jeg fandt den der, og så stod ham der Simse 2000 der. Ja. Så skal hun nok gå lidt væk fra ham. Hvorfor? Han nakker hele tiden mig. Ja. Han er så god, den nummer. Skråstreg. Jeg skal lige ramme den. Så snart lige til den. IP'en her, IP'en i den her server, den kommer vi nok til at skrive, fordi der er rigtig mange, der kan være inde i den. Nej, så skal vi ikke skrive den. Hvorfor? Fordi det er sådan en god. Det kan godt være, der er nogen, der får lov. Jeg skriver den, det var ingenting. Det synes jeg ikke, du skulle. Så kommer det alle mulige. Ja. Og gør den ingen bedre? Hacker måske. Man ved. Hvad så? Jeg ved ikke. Selvfølgelig vil jeg godt have nogen folk skal have den stadigvæk. Nogle folk er mega irriterende. Men nogen får den lige ud. Okay, hvis det er nogen, der er på 6 år, så får de nok ikke lov. Hvad? Hvis det er nogen på 6 år, så får de nok ikke lov. Man skal lige egentlig skrive ind til os, og så skal vi lige larme igen. Så skal I være. I en anden video, så kom jeg nok til at kunne skrive, jeg skrev her kun Skype-navn. Og Mit Skype-navn. ja. Så Så snart jeg lige har spist mine kyllinger. shit. Philip, du ved godt, når jeg bliver sur på dig. Lige nu så er jeg sur på min. Jeg har 3 bøffer til. Dejligt. Shit. Philip, kom ned i minen. Jeg har fundet et mega stort sted. Jeg har fundet en af dem, der jeg kan prøve at finde i den anden server. Og jeg kan se, at Jeppe har været hernede. Det kan også godt have været mig. Hvad? Det kan også godt have været mig. Jeg er helt sikker. Det kan det godt være. Jeg var nede i... Der hvor vi lavede vejen ned, der fandt jeg sådan en hulbane der. Der fandt jeg... Og hulede og kopper, tror jeg. Og så er det... Jeg laver lige et lille hul i jorden. Jo, det er jo... Det er så særligt mod Xboxen i en eller anden mega sang, eller anden mega noget sang, jeg har hørt. Hvad sker der? Det synger hende. Måske din Xbox er lidt våd, og så er det muligt lort. Det er ung mod Xboxene. Og der er guld hernede. Vil du bytte guld med iron? Ja, måske. Jeg elsker guld. Jeg vil i hvert fald bygge det med hvad. Det kan vi sikkert godt finde ud af. Jeg elsker guld. Jeg elsker Philip, fordi han